Det vi sidder i her, det er rødsvingel, og rødsvingel er en af de arter, som sammen med strandsvingel også har en rigtig god holdbarhed. Rødsvingel er en art, som har udløber, underjordisk udløber, og det betyder faktisk, at når vi har udløberne, jamen har vi et hul i marken, så kan udløberne så lave en ny plante i hullet. Og det betyder, at den faktisk laver en rigtig pæn bund i græsmarkerne, og så har den en god holdbarhed, for den kan reparere sig selv på den måde. Der hvor vi typisk bruger rødsvingel, det er i mange af de her engblandinger, og det er i blandinger til heste, det er i blandinger til får og til grise. Så nu står vi her den 1. i maj måned, og vi har faktisk nogle græsser, som allerede er skredet igennem. Og når vi snakker det her med at skride igennem, så er det jo, når akse begynder at kigge op gennem strået. Og det I kan se her, der har vi faktisk allerede akset på en af dem her. Så den er meget, meget tidlig i vækst, og det betyder så også, når den er så tidlig, at den kan gro, når det er lave temperaturer. Så rødsvingel, holdbarhed, luk huller i marken, og det er typisk der, hvor vi bruger rødsvingel i vores frøblandinger.